Mine damer og herrer, efter 24 timer i helvede, ser det nu ud til, at vi fucking er der. Shit. Jeg har i dag klippet Ronaldo-trøjen i stykker, fordi at i de sidste 24 timer, Romano og alle steder, alle sources, var sikker på, at det var City, der løb med Ronaldo, at Ronaldo skulle tilbage til City. Men herinde for de sidste to timer, der har det fuldstændig skiftet. Alt er vendt på hovedet, og det ligner nu, at Ronaldo er på vej hjem til United. Det er fuldstændig værd, jeg lige ved at tage. Det er fuldstændig vanvittigt. Den har været sikker med City hele vejen igennem, og nu ser vi ind i noget fucking lækkerhed. Det er fuldstændig vanvittigt, det der foregår. Det ser ud som om, at den er god nok. Ronaldo til United, Mbappé til Real, den tager vi senere til Perth. Det skal vi nok, jeg har set det, jeg ved godt. Jeg skal nok. Men det her, det er fuldstændig vanvittigt. Det betyder også, at Martial kan måske ryge. Men med Cavani ryger han ud med det samme også. Det vil også være fint. Du ved, Ronaldo skal sige, nej, goddags. Inden vi lige går ind i fakta, vi giver selvfølgelig fakta altid, så må vi også snakke om, at grunden til, at jeg klipper trøjen, det er fordi, at den var rimelig sikker på Romano og alle de andre steder. Den var rimelig sikker, og så klipper vi selvfølgelig, og så kan vi selvfølgelig have en ny United trøje med Ronaldo. Kom nu, kom, man, du er så brændt, Kreuz, og verdens bedste. Prøv lige at overveje det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg er i kuldkælder. Jeg har ligget og tænkt på det hele natten. Jeg mener det. Jeg har ligget og tænkt på det fucking hele. Jeg kunne slet ikke sove. Det er for sindssygt, gutters. De ser ud nu, at den er hjemme. For United, det ser ud som om, at den kommer hjem. Hvis vi nu lige går lidt ned her. Prøv lige at se her. Hvis vi nu går lidt ned her. Nu skal vi se her, ikke? Prøv at se her. Ronaldo hernede. Grunden til, vi klipper trøjen. Nu skal vi lige vise dem lige hernede, ikke? Ronaldo er informed venture team, he want to leave. Det er også meningen, igen, direkte kontakt med City. Juventus venter på City. Ikke? Venter for City, kommer ind, du ved, City. Det er fuldstændig vanvittigt, ikke? Altså, City. Der står også, der er også meget mere City. Hvis vi går længere ned i Romano, der er meget mere City, ikke? Der er meget mere City. Hernede, City, Romano, og Romano bliver ved med at skrive City. Man tænker, jeg sidder ikke til at tænke, ej, lad nu være, hvad fanden er det, der sker, ikke? Det er fuldstændig vanvittigt. Der er City over det hele, ikke? Her, Juventus er waiting. Igen, City. Hun er aldrig på vej til City. Men hvis vi så skåler op i Romano-land, så står der nu her, Cristiano Ronaldo tog til George Mendes, agenten, at han er open til at join Manchester United for en critical comeback, fantastisk comeback, fuldstændig vanvittig comeback. Kontrakten bliver sendt næste timer, og så en 2-årig kontrakt til United. Manchester City har never sendt en official proposal. Det er helt sygt, for det stod der ellers, du ved, ikke? Manchester United preparing official contract. Manchester United er confident, ikke nogen Pogba-snak. Her, City har trukket sig fra forhandlingerne. Her, Manchester United har været direkte kontakt med George Mendes. Her, Ole Gunnar spillet sammen med Ronaldo, som vi ser på billedet her. Han kommer hjem. Forstår Ronaldo kommer ind efter 12 år. Han kommer til Manchester. Nej. Men det viser jo også, hvor meget at det betyder, at han ikke laver de nummer. Han vil blive modtaget som den største gud nogensinde. Bortset fra, når Messi han kommer tilbage til Barca, rimelig sikkert på Messi kommer tilbage til Barca om 3 år. Altså, gutters, det her, han kommer til at blive modtaget som en gud. Det bliver helt sindssygt. De må lave et eller andet show, hvor han bliver kommet ind. Cristiano Ronaldo, velkommen hjem. Og det er fuldstændig sindssygt. Men det er klart, at jeg selvfølgelig klipper trøjen. For selvfølgelig klipper jeg trøjen, fordi at det er fuldstændig vanvittigt. Selvfølgelig klipper jeg da trøjen. Selvfølgelig klipper jeg da trøjen. Det skal jeg da, ikke? Det står her, Manchester United stand trailer. De har 760.000. De snakker kun United snak her, ikke? Ferguson har snakket med United. Det her, han kan jo ikke gøre det her. Prøv at se Ferguson her. Han kan jo ikke gøre det her mod Ferguson. Ferguson var manden, der købte ham fra Sporting. Manden, der troede på ham. Manden, der fucking var der for ham. Du ved, i de gamle dage. Det skulle jo være det her. Det skulle jo lykkes at få ham hjem. Jeg har drømt om det her i fucking 12 år, lige siden
Han fulgte ud. Er der nogen chance for, at du kommer hjem? Kommer han tilbage til United? Hvad sker der i Real? Okay, er det tilbage til United? Er det Juventus nu? Og så siger de, det var jo et svær i hjertet på en blødende United-fan. Det går jo ikke, gutters. Det går jo ikke. It's happening, ikke? Den kommer. Han har manager, som han former teammate med. Altså, stop. Selvfølgelig, han kan jo ikke svigte Roy Keane, Ferdinand, Rooney. Rooney var også ude at sige, det er noget pis. Rooney var også ude at sige, ikke, hold nu op. Det gør han ikke. Hans legacy er for stor. Han vil ødelægge alt. Ronaldo vil ødelægge alt, hvis han gik til City. Ronaldo, han var ikke lige så god United, som han var i f.eks. Real Madrid, men han var på vej dertil. Han carried United i 2008, hvor United vandt, der carried han i finalen, han scorede finalen, han brændte godt nok straffe. Han carried den mod Porto i kvartfinalen, hvor han scorede mål for 40 meter. Han har carried dem så længe. Rooney var godt nok fantastisk, da Ronaldo stoppede United, men han var så god i United. Og jeg har også været over at se... Jeg har også været over at se Ronaldo et par gange på Old Trafford. Altså, det kan han ikke gøre mod United. Der er andre situationer, hvor de skifter fra Milan til Inter osv. osv., hvor du laver den der. Men den status, han har i United, han er jo den bedste spiller nogensinde i United. Han er jo også over Bobby Charlton og George Best og alt det der. Det niveau er han jo på. Han er den største i United nogensinde. Også selvom Rooney har scoret flere mål osv., så er Ronaldo den største i United nogensinde. Og derfor... Så går jeg ud og klipper trøjen, ligesom jeg sagde, dengang med United Superliga, jeg ville brænde alle United trøjer der. Jeg går ud og gør det, fordi, og som jeg viser med de tweets derfra, at det er fuldstændig vanvittigt, ikke? Fuldstændig vanvittigt her. Ronaldo på vej på jet. United kommer ind for Ronaldo. It's time coming home. Bum, bum, bum. Prøv at overveje, hvor vanvittigt det vil være, når han kommer hjem, og så tager lige 2 år i United. Fuck, man, hvor er det vildt. Holdet ser spændende ud. Bruno i topform, Pogba rammer den, Varane kommer ind, Sancho kommer ind, der er Rashford, der er Greenwood, så kan Martial ryge, du ved, ikke? Og så skal der komme en stor center, så der kommer en stor defensive midtbane. Hvem vil gerne skifte til United næste sommer? Det er det rigtige at gøre det her, ikke? Det er fuldstændig vanvittigt. Det ser ud som om, at den er der. Og her er vi jo Ferdinand. Han har vidst det længe, ikke? For hvis du går ind på Ferdinand Twitter, hvis du går ind på Ferdinands... jeg ved ikke, om jeg kan klikke på den her. Prøv at se her. Først, okay, prøv lige at se den her. Det er bare den her. Vi kan se den anden bag. Prøv at se her. Han sidder her, Ferdinand. Guden sidder han der. Han har vidst det længe. Prøv at se ham. Han har vidst det længe. Ferdinand har vidst det rigtig længe. Det har han. Og jeg kan vise det her, fordi da jeg så det her tweet, jeg tjekkede han tweetet tidligere, og der var ikke noget. Men da, prøv at høre her, da jeg så den her for 4 timer siden, der troede jeg på, at der var en chance for at ramme United. Jeg har hele tiden troet på, at der var en chance, men da jeg så den der for 4 timer siden, det var sådan en ikonisk Leonardo DiCaprio-mine den der, der tænkte jeg godt, okay, han ved noget, vi andre ikke ved. Og gutters, rigtig nok, så ser det ud som om, at han er på vej hjem til United. Det er sådan set ud lige nu. Nu skal jeg bare lige have confirm. City er ude. Og her er den lige kommet ind, den her. Se her. City er completely ude negotiation. They also communicated same to Van and George Mendes. There was no agreement personal terms. These and FIFA events. Så ja, der har været fuld gang i den her. Det kan være, den er kommet herop. Den er nok kommet der. Jeg ved ikke lige. Og der, ja, den kommer der. Man må sige, at det er så fucking lækkert. Nu kan det jo nærmest ikke gå galt, mindre PSG kommer i sidste øjeblik. Men gutters, det ser ud som om, at Ronaldo kommer hjem og rammer United. Og jeg klipper jo trøjen, fordi det var fuldstændig vanvittigt, han skulle gifte til City. Han er den største United nogensinde. Det han viste United, han var der, var så vanvittigt. Det var bedre i Real Madrid, der var han jo mere moden. Men hold da op, hvor er det stort. Hvor er det stort. Det redder FIFA. Shit, man. Det redder alt, gutters.
så skal jeg jo købe 300, tror jeg. Jeg skal jo købe Sancho, Varane, og så kommer Ronaldo selvfølgelig også nu. Fuck, mand. Hvor er det stort, Gunnars. Det ser ud som om, den er hjemme. Jeg laver en ny video, når der kommer lidt mere information. Gunnars, Ronaldo kommer hjem. United, det kan jeg godt love nu. Hold kæft, har vi mig meget hjemme. Jeg troede, den var hjemme i PSG. Jeg troede, den var hjemme i City. Og du kan fandme ikke blame mig, fordi det Romano skrev, at jeg tjekkede alle mulige sider. Der stod der, at den var sikker City. Og nu kommer jeg hjem til United. Yes, bror, man. Fuck, hvor det vigtigt. Just, hvor det var, vi MVP til Real, har vi drømt om. Og nu Ronaldo til United. Fuck, hvor det vigtigt, man. Så kom.